er vi enige om det? Yes. Og det er Mary. Der er to, det er præcis de samme regler, bortset fra at nogen holder B, nogen holder A, og det kan I så finde ud af endgame. Lige nu tager jeg bare Mary, fordi det er en rimelig stor check. Så jeg tykker, at det bliver Mary. Okay. Okay. Og det giver jo selvfølgelig nogle præmier, som vi snakker om tidligere. Reaktionsøvelsen, der var der tre mænd, der havde 42 hits på det. Men der var jo selvfølgelig også en, der lige overgik dem alle sammen med 49. Så giv Markus en hånd. Så kan jeg bruge den til noget spændende. Lækkert. Så er der jo selvfølgelig noget Kahoot med CSGO-viden, med en Daniel med 16.720 point. I også sammen en stor hånd. Tæt afgørelse til sidste løb. Så har vi selvfølgelig også taget jeres Kill Death Radio. Og det er faktisk Erik, der har formået at have en ratio på 2. Så giv en stor hånd. Der er også en løbende til Så kommer der lidt nogle ting, som vi ikke har målt på, på tal. Det er sådan mere, hvor vi har kigget på personerne og lidt af hvert. Der er blandt andet Lukas Stavsbøl, som vi gerne vil have op. Der er det på en positiv indstilling, og han faktisk har påtaget sig nogle, nogle roller, som han ikke har været vant til. Og det giver selvfølgelig også en musemotte. Så har vi vores junior MVP, hvor at der har vi kigget på de lidt yngre deltagere, og hvem der også har gjort sig lidt ekstra på mærker. Så vil vi gerne se William. Så er der jo stadig et tastatur tilbage. Der har vi simpelthen fundet en MVP for dagen, som vi synes har været rigtig god. Han har både haft en positiv indstilling, han har rost både sine teammates og sine modstandere. Og han har været rigtig overraskende for nogle af os at se ham spille. Så kan vi få Victor her. Jeg tænker, at næste gang vi holder noget, så kommer jeg med en klasse, der er 3 gange så stor. Så det her er bare en forsmag på, hvad vi kan skaffe med så lille et navn, vi har lige nu. Igen, når vi begynder at være større og komme ud i verden, jamen, så er der også flere, der gerne vil lege med os. Så tak for i dag. Og...